universitetsbygningen, den gamle kommunitetsbygning på højre hånd, Nørregade på venstre, Bispegården her, og om et kort øjeblik svinger de helt på Frueplads. Og jeg kan da sige, at alle her i studiet rejser sig op og kigger ud af vinduet. Vores studie ligger som sagt lige overfor, så vi kan kigge lige ned, ligesom I kan, på Store Krone, der nu ankommer til Vor Frue Kirke. Og det er et meget flot syn her. Prins Joachim ud af bilen. Kronprinsen i Søværnets gallauniform. Og prins Joachim i hærens infanteriuniform, gallauniform. Lillebror og storebror. Denne gang er det lillebror, der skal ind og være forlover for kronprinsen. Kronprinsen og prins Joachim hilser på Øjsen Olsen. Handsker og hat skal af, som det så hør og bør. Og prinsen i ny, flot uniform. Til 30.000. Når ikke han har en lille smule sommerfugle i maven. Men de har jo prøvet det før, som sagt. Det her med omvendt fortegn. Men han har ikke prøvet at sige ja. Nej, med omvendt fortegn. Tager nogle dybe suk, synes jeg. Men det er jo efterhånden et stykke tid siden. Det er 8,5 år siden, at der var bryllup i Frederiksborg Slotskirke. Og nu åbner dørene, og ceremonimester Christian Øjsen Olsen. Han nikker som tegn til, at festpræludium til århundredeskiftet år 1900, Carl Nielsen og Niels Gade, den kongelige livgardes messingensemble. Kronprinsen og prins Joachim hilser på hofchef Per Thornit. Han kommer medlemmer af den kongelige familie. Og her kommer så det belgiske kronprinspar. Kronprins Philippe og kronprinsesse Mathilde. Og bagved kommer kronprinsens søster i den sølvfarvede frakke eller jakke. Det er prinsesse Astrid og hendes mand, prins Lorenz. Han er ærkehertug af Østrig. Sød, sommerlig kjole med roser og et lille let slæb. Og så kommer bag ved dem prins Guillaume fra Luxembourg. Han sådan går midt imellem parrene. Og det er så prinsesse Astrid og prins Lorenz, ærkehertug og ærkehertuginde af Østrig. Og her kommer
prinsesse Märtha Louise med hendes mand, Ari Behn, forfatteren Ari Behn. Märtha Louise altid, som altid, elegant. Han har jo boet i Danmark i Aarhus en periode. Og her kommer jarlen af Wessex og grevinden af Wessex. De repræsenterer det engelske kongehus. Prins Edward og grevinde Sophie af Wessex. Wessex, titlen som sådan er lidt en ventetitel indtil prins Philip en dag dør, fordi så kan prins Edward jo blive hertug af Edinburgh. Og her kommer det svenske kongepar. Kong Carl Gustaf og dronning Silvia. De er attacheret af Bernd Johan Collett, der passer på dem. Går bagved. Kammerherre. Og så kommer prinsesserne. Prinsesse Madeleine kommer ind i billedet lidt. Og den svenske kongefamilie var her ikke i går. De fejrede nemlig sønnen Carl Philips 25-års fødselsdag. Og her er de 3 svenske kongebørn. Kronprinsesse Victoria, fødselaren i midten, og prinsesse Madeleine. Og her er det norske kongepar. Kong Harald, der netop er ankommet i dag, og dronning Sonja. Attacheret af Preben Ahlefeldt bagved. Len skriver Ahlefeldt. Prinsesse Madeleine af Sverige. Norske kongepar. Len skrev Preben Ahlefeldt, Laurvig bagved for Tranekær. Det har så været hans opgave som kammerherre at passe på dem. Den hollandske dronning. Beatrice. Holland. Prinsesse Maxima. Kronprinsen gik lige forbi her. De går stærkt ind her. Det var en fransk ambassadørfrue, og her er den japanske kronprins. Han kommer alene, da hans kone er syg af stress. Jeg skulle ikke grines, Claus. Og her igen det norske kongepar. Norske kronprins. Kronprins Håkon og kronprinsesse Mette-Marit. Og her næste uges brudepar. Næste uges den spanske kronprins og hans meget, meget søde, smukke Letizia Ortiz blev gift på lørdag i Madrid. Formiddagsbryllup. Og her er Mr. og Mrs. Manley. Christine Lyng, som er prinsesse Alexanders hofdame. Og her er prins Laurent af Belgien og hans prinsesse Claire. Storhertugparret af Luxembourg går forrest. Det er netop været på besøg i Danmark. Norske kronprinspar. Og det er deres søn, Guillaume, der går bagved, så han er faktisk tronarving til den luxemburgske trone. Han er 22 år. Altså inviteret med til fin fest i Danmark. Og her ser vi den spanske prinsesse Christina og hendes håndboldmand, Inaki. Og det er greve Karl Johan Bernadotte Wisborg, dronning Ingrids bror, med hans kone, grevinde Gunilla. Altså den sidste af dronning Ingrids kuld og søskende, der stadig lever. Og det er den spanske prinsesse Christina. Den spanske dronning, dronning Sofia af Spanien, som er søster til kong Konstantin af Grækenland. Den spanske konge er øjensynligt ikke med i dag. Højst sandsynligt på grund af sikkerhedsmæssige grunde. Man kan ikke sende hele familien afsted med de problemer, de har i Spanien, tror jeg. I stedet kommer dronningen alene.
norske kronprinspar. Efterfulgt af arveprinsen til Luxembourg. Prinsesse Elena af Spanien med sin mand, hertugen af Lugo, Jaime. Storhertugparret af Luxembourg. Så kommer her prinsesse Benedikte og prins Richard. Prinsesse Benedikte, som netop har fejret 60 års fødselsdag. Og Grækenlands tidligere kongepar, kong Konstantin og dronning Anne-Marie. Dronning Anne-Marie er fader til kronprinsen. Og Kronprins kronprins Paulus med kronprinsesse Marie Chantal. Marie Chantal hedder hun. Marie Chantal. Og hun er gravid i tredje måned med deres 4. barn, for at fortælle det korrekt. Dronning Anne-Marie og kong Konstantin, som jo til daglig bor i England, i London, og det gør kronprins Paulus og kronprinsesse Paulus også. En smuk enkel frisyre. Og her er prins Nikolaus af Grækenland med sin søster, prinsesse Theodora af Grækenland. Og her ankommer så prinsesse Alexandra. Sammen med sin sekretariatschef Kurt Bakke. Og her kommer hun ind på den røde løber i en meget smuk pink kreation. Og Alexandra bærer naturligvis elefantorden. Og hun bærer det diadem, som hun fik i bryllupsgave af dronningen. Et diadem, som tidligere har tilhørt dronning Alexandrine, stammer altså fra Mecklenburg-Schwerin-familien i Tyskland. Og hun følger sig med Kurt Bakke, fordi hendes mand, prins Joachim, jo er ankommet allerede. Og her ankommer så Susan Elizabeth Donaldson, Mary Donaldsons stedmor, John Donaldsons kone, og hun ankommer sammen med sin søn, Ja. Ben Moody, Som er hendes yngste søn ud af 3 børn. Og han skal så føre Susan Donaldson ind i kirken og op på plads. Susan Donaldson har jo en lidt vigtig rolle her, fordi hun fungerer som en slags mor for bruden, og derfor så er det sådan en lidt ærestur, hun skal på, når hun går igennem kirken, og det er sådan et specielt. Bagved går hofdame Marianne Bol, som er dronningens hofdame, men som her er attacheret vores nye kronprinsesses forældre. Susan Donaldson kunne ikke have skrevet eventyret bedre selv. Hun er forfatter i det civile, og nu er det godt nok mest kriminalromaner, men alligevel. Og hun bor jo så sammen med Mary Donaldsons far, delvis i England og delvis på Tasmanien. Og her ser vi prinsesse Alexandra komme på plads i højre side af koret. Højre side i forhold til indgangen. Vi ser den hollandske dronning sidde lige heroppe foran. Dronning Beatrix. Og her så en skotsk salme, Fill Thou My Life, O Lord My God, en salme ønsket af Mary Donaldsons vor frue kantori under ledelse af Ebbe Munk.
venstre billede, eller i venstre hjørne af skærmen, ser vi nu dronning Margrethe kører afsted fra Amalienborg med prins Henrik, efterfulgt af sine hofdamer. Og hvis jeg ikke tager helt fejl, så ligner det en lille tåre i øjenkanten hos kronprinsen. Forventningen skal. Og nu er vi ude i Nørregade, og dronningen og prinsen på vej det sidste stykke vej. Sankt Petri Kirke lige til højre for dem, og her er de på vej ned mod Vor Frue Plads. De ankommer i Store Krone. Den bil, som Frederik den 9. anskaffede. Og her ankommer en glad dronning. Og prins Henrik. Prins Henrik i søværnets gala-uniform, ligesom kronprinsen. Og dronningen matcher fuldstændig med den røde løber, men dronningen har også haft en finger med i spillet omkring kjolevalg, eller omkring blomstervalg og farver i det hele taget i Vor Frue Kirke. Intet har været overladt til tilfældighederne. Alt er samstemt i farver, i smag. Og når regentparret om et øjeblik går ind i Vor Frue Kirke, så bliver det til fanfare fra Seis Conciertos para dos Organos, Antonio Soler, og det er spansk musik, vi skal høre. Det er skrevet for 2 orgelstykket, men her kommer vi til at høre det med Livgardens messingensemble. Og der ser vi Mary Donaldson nu på vej med sin far, John Donaldson, på vej nu til Vor Frue Kirke, Københavns Domkirke. Vi så et lille bitte glimt af Mary Donaldson i den hvide kjole, men ikke nok til, at vi kan se nøjagtigt, hvordan hun ser ud. Vi var i hvert fald ved Frederikskirken, Krusella Marmorkirken.
Og det her må være den sidste bus, vi ser ankomme til kirken. Det er brudepigerne og brudesvendene, som ankommer. Og vi kunne lige se nogle små hoveder titte op i vindueskanten her i bussen. Seks brudepiger og brudesvende. Vi ved allerede, at Mary Donaldsons veninde Amber Petty er bridesmaid of honor. Her ser vi prins Nikolaj, som er nevø til Frederik, kronprinsen, og han er en af brudesvendene i dag. Og her ser vi også de tre brudepiger klædt helt i rødt. Længst til venstre Amber Petty, som er altså veninde til Mary Donaldson, og Mary Donaldsons to søstre, Jane Stevens og Patricia Scott. Men her de to små brudedrenge. Og lille prins Richard er... Den lille prins Richard, som altså er søn af... Som går og vinker. Som er søn af prinsesse Alexandra og greve Jefferson. Og de tre piger, vi ser, det er Mary Donaldsons niecer. Det er Madison Woods, hun er datter af Patricia. Og Kate og Erin, som er døtre af storesøster Jane. Men her er lille greve Richard og de tre yndige brudepiger. Og de tre australske kvinder. Amber Petty. Og her ser vi bilen med Mary Donaldson på vej op fra Gammeltorv. Den har taget en anden rute og stopper netop nu ude foran Københavns Domkirke. Mary Donaldson på vej til sit bryllup med den, hun elsker, kronprins Frederik, til Danmark. Og her brudens far, John Donaldson. Og hvis ikke jeg tager meget fejl, så kig godt på Mary Donaldsons hoved. Det slør, vi ser, det er det slør, som dronning Ingrid bar til sit vielse med kong Frederik. Det er det slør, hendes mor igen, prinsesse Margareta af Sverige, bar. Et slør, som er fuld af tradition, et slør, som er båret i den Glücksborgske familie efter dronning Ingrid. Samtlige prinsesser i arv fra mor til datter har båret det. Vi bryder traditionen i dag. I dag er det Mary Donaldson, der får lov til at bære dronning Ingrids brudeslør. Og hvilken kjole hun har på, som forventet en meget, meget enkel kjole med en bådudskæring i hvid duchesse, syet i lange paneler, så man kan se foran, åbner sig en lille smule fra livet, så man kan se kniplingerne. Omkring 100 år gamle er de. Og jeg kan godt forstå, at kronprinsen står forventningsfuld. Dørene lukkes. Og her ser vi dronning Ingrid i nederste billede. Mary Donaldson. Kniplingerne, som blev lavet af irske nonner for over 100 år siden til dronning Ingrids mors bryllup. Dronning Ingrid arvede dem efter sin mor og har siden givet det i arv til sine døtre, som har givet det til sine døtre, og nu har dronning Margrethe altså givet det videre til sin svigerdatter.
Og nu venter vi på, at Mary Donaldson får rettet kjolen en sidste gang, hvorefter hun med sin far under armen går op ad kirkegulvet, til musik, som vi ikke har hørt før til kongelige bryllupper i Danmark. Og det er Københavns Drengekor, Barokensemblet Concerto Copenhagen, Mads Høeg og Ebbe Munk, vi hører. Og nu ringer kirketjeneren op til orglet og giver klartegn til, når Mary Donaldson er parat til at gå ind i kirken. Meget bevæget kronprins Frederik. Og her til Händels Zadok the Priest, kroningshymne for kor og orkester, skrevet til George II kroning i London. Et pompøst korværk i den anglikanske kirkes musiktradition. Og det er bygget op musikalsk til dette højdepunkt. Et højdepunkt for kronprinsen. Sig i kirken. Mary Donaldson på vej op ad kirkegulvet, de 60 meter op til en meget lykkelig kronprins. Og når Mary Donaldson træder ud i buen, vil drengekoret bryde i sang.
tilspørgelse og vielse ved biskop Erik Normann Svendsen. Parret går til alters. De 4 trin op til biskoppen. Så tilspørger jeg dig, Frederik, André, Henrik, Christian. Vil du have Mary Elizabeth Donaldson, som hos dig står, til din ægte hustru? Ja. Vil du elske og ære hende og leve med hende både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad? Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Mary Elizabeth Donaldson. Vil du have Frederik, André, Henrik, Christian, som hos dig står, til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad? Ja. Så giv hinanden hånd derpå. Eftersom I forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og har givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer at være ægtefolk, både for Gud og mennesker, i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Giv hinanden disse ringe som tegn på jeres ægteskab. Lad os alle bede. Almægtige Gud, som skabte mand og kvinde til at leve sammen i ægteskab og velsignede dem, vi beder dig, velsign denne brud og brudgom. Lad dem altid leve af din nåde og i indbyrdes kærlighed. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer. Amen. Så går brudeparret tilbage til skamlerne. Og vi skal høre Simple Prayer af Palle Mikkelgaard, som er arrangeret specielt til det kongelige bryllup. Det er et stykke for solo, trompet, harpe, sopransolist og kor. Og det er også her, Jon, den udvalgte dreng fra det kongelige kantori, skal synge om et øjeblik.
Det er så yndigt af Weyse og Grundtvig. Nu hilser biskop Erik Normann Svendsen og kongelig konfessionarius brudeparret. Ønsker tillykke. Og brudeskamlerne fjernes. Brudepigerne gør klar til at hjælpe Mary Donaldson. Om et øjeblik forlader brudeparret Københavns Domkirke. Og det gør brudeparret til Charles-Marie Widor, Toccata af 5. Orgel symfoni. Og det er
Et stykke, der blev brugt efter prins Henriks ønske ved hans bryllup med tronfølger Margrethe i 1967. Og dengang var det her over stykket været brugt. Og her ser vi brudebuketten for første gang tæt på. Og her går kronprins Frederik med sin kronprinsesse ud af Københavns Domkirke. Jensen Bille, som har gjort tjeneste sammen med kronprinsen, dels under den sejlende tjeneste og dels ved Forsvarskommandoen. Og hør menneskejublen. Bispetorv er fyldt med mennesker. Danske flag, australske flag, som en hyldest til det nye kronprinspar. En meget bevæget vielse har vi været vidner til i Københavns Domkirke. Og jeg har siddet og delt servietter ud her i studiet, kan jeg vel godt røbe. Det er ikke nogen hemmelighed, nej. Og man kan også godt måske have brugt et par år i selve kirken, så vi jo alle sammen. Og mens vi ser brudeparret træde helt ud på fortorvet foran Københavns Domkirke, så er det, der venter nu, karetturen gennem det indre København. Og når man kigger ud af vinduerne her, hvor vi sidder, solen titter spagt frem gennem skyerne. Klokken 16:20 så det i bogstaveligste forstand meget mørkt ud, men det har altså lettet, og jeg tror ikke, det bliver regnvejr. Sådan ser det ikke ud i hvert fald. Og det, der sker om et øjeblik, er, at kareten, som er Baruch-kareten, som dronningen og prins Henrik kørte i, da de blev gift i 1967, den vil køre op. Vi ser her motorcykelbetjentene komme frem, og det er en æreseskorte, Allan Wennicke. En æreseskorte med garderhusarer, som skal køre gennem København med brudeparret. Ja, æreseskorten vil nu opmarchere foran kirken, og æreseskorten består af 48 heste fra garderhusarregimentet. Det betyder dog, at der mangler en i det, den sidste paukehest. Den først slutter sig på, når vi kommer til Rådhuspladsen. Og udover de 48 heste fra garderhusarregimentet, så er der altså 8 heste inden fra de kongelige stalle, hvor de 6 af dem, kladruberhesterne, de trækker selve kareten, og de sidste 2 heste,
de rider som forridere. Og her ser vi eskorten kom ridende, og vi havde 2 politibetjente forrest, og den første mand, der kom ridende, det er eskortens næstkommanderende, det er kaptajn Hjort. Og her ser vi vores trompetterkorps. Læg mærke til, at trompetterne til forskel fra de øvrige har en rød svejf i kepien. Og her kommer første rytterdeling med premierløjtnant Tassang som delingsfører. De kommer sådan set ned fra Christiansborg, ligesom busserne kom tidligere på dagen ned fra Christiansborg. Ja, det er rigtigt. De er red fra Christiansborg kl. 16 i dag. Og der har vi så karetten. Og har så reddet rundt under brylluppet for at blive varmet op, kan man sige det sådan? Ja, det har de for at gøre helt. Og her ser vi karetten køre op foran kirken. Kronprinsen stiger som den første ind i barusvognen. Og Mary Donaldson får nu assistance af sine brudepiger. Og solen er brudt igennem. I samme sekund, som døren gik op til karetten. Det så sådan ud, faktisk. Og Mary Donald, kronprinsesse Mary, skal vi skynde os at sige, for det er ikke noget kronprinsessen ret lidt blevet. Og da der blev sagt ja i kirken, var der samtidig salut fra batteriet Sixtus. Det var der, og det var en meget lang salut, der næppe, måske, jeg kan ikke høre det herfra, men der måske ikke er slut endnu, for den består af 3 gange 21 skud. Det får jeg til 63 skud, og samtidig bliver der også saluteret på Kronborg og fra Telegrafregimentet i Fredericia. Og den tur, som brudeparret nu skal ud på, bliver en anden end den, vi plejer at se, om så må sige, i og med, at vi jo er et andet sted. Hvis man skulle den lige vej til Amalienborg, så skulle man faktisk køre ned til venstre, den modsatte vej, så dreje ned ad Strøget, men så blev turen for kort. Derfor har man forlænget turen, kan man sige, med at køre den modsatte retning op ad Nørregade til Nørrevold, hen langs voldgaderne, det gamle voldterræn i København, hen til Jarmerstårn, videre voldterrænet, nu østpå, H.C. Andersens Boulevard kalder vi den, eller hedder den i dag. Så når vi frem til Rådhuspladsen, stadigvæk på den gamle vold. Rådhuset ligger jo midt på den gamle vold. Det er her paukehesten, vi hvad hedder det, spændt for? Ja, den er tilknyttet. Den rider ind forrest. Og nu starter turen, og så kører resten af turen går så af Strøget til Kongens Nytorv og helt til Amalienborg. Og hvad skete der med hestene her? Ja, vi så, at der var lidt urolighed blandt de 2 kavalerer. Og det var oberst Bertelsens hest, og han rider på en hest, der hedder Monson, der tilsyneladende ikke rigtig kom med. Den anden kavaler, det er oberst ved Gardehusarregimentet og chef for Gardehusarregimentet, oberst Kit Hansen. Vi har ham lige der, umiddelbart til højre, og til venstre, som sagt, oberst Bertelsen. Umiddelbart herefter, så kommer kaptajn Lundsgaard. Slå røv. Det er ikke kaptajn Lundsgaard, det er eskortechefen, det er major Holm. Og festligt går det afsted op igennem Nørregade, og det tempo, man rider i, Allan Wennicke. Ja, man rider i trav, indtil vi når op til Nørre Voldgade. Og når vi når til Nørre Voldgade, så skulle vi gerne have sat hele eskorten på én gang. Jeg sagde trav, jeg mener skridt indledningsvis, og når vi når til Nørre Voldgade, skulle vi gerne have hele eskorten på én gang i trav. Og som de måske kan høre, har vi fået en ny stemme i studiet. En ekspert på feltet, en mand, som til daglig befinder sig blandt gardehusarerne på Antvorskov Kaserne, Allan Wennicke, som vil være med til at guide os sikkert igennem ruten. Men her er vi på det første stykke, Claus, i Nørregade. Det må man sige. Jette Nørregade, en af Københavns allerældste gader, som går fra middelalderens centrum i byen Gammeltorv, hvor vi kommer til senere. Og man kan se, den snor sig op til den gamle vold, som i dag er bevaret i H.C. Ørstedsparken, vi også kommer forbi blandt andet, og så i navnet Nørre Voldgade, hvor vi skal nedad om ganske få minutter. Til venstre tror jeg, at det er det tidligere Dahls Varehus, der ligger i dag, nu omdannet til hotel. Alle går om, og Nørregade var der engang et slogan, der sagde, og det var Dahls Varehus reklameslogan. Læg mærke til, at her så vi eskortens næstkommanderende kaptajn Hjort, der hæv sin sabel 3 gange, og i det øjeblik, at sablen gik ned 3. gang, så satte hele eskorten i trav.
Læg også mærke til, at man rider med trukne sabler. Og det betyder, at man i venstre hånd har faktisk 4 tøjler. Og samtidig ser vi i venstre side af billedet dronning Margrethe og prins Henrik forlade Københavns Domkirke. Gæsterne begynder allerede nu at bevæge sig mod henholdsvis Amalienborg. Der skal dronningen og prinsen naturligvis ned. De gæster, der skal til Fredensborg, går til højre ud af kirken og kører i busser. Der er 2 buslinjer. Der er linje 1 og linje 2, som det er blevet sagt. Og vi er nu at være helt oppe ved Nørre Vold, eller lige ved siden af Nørreport station, som de fleste kender. Og kareten, som brudeparret kører i, det er Barouche-kareten uden kusk, kan man sige. Kusk, ja. Man kører på en speciel måde, der hedder à la Demont. Og der er sådan en gammel historie om, at det var en hertug, der ville ikke have, at der var ryttere i selve kareten, så derfor opfandt han den her måde at køre på. Og nu er vi kommet op til Nørre Vold, eller rettere Nørre Voldgade, og kører mod vest med H.C. Ørstedsparken på den ene side og den indre by på den anden. Vi kan se det her oppefra i det lille billede. I virkeligheden er Nørre Voldgade har 2 spor. Man kan sige, at hestene rider mod trafikken, fordi der hvor trafikken, vi har jo højere trafik i Danmark, normalt til dagligt den anden vej, og så kører man over i den anden bane, men nu altså kører man i venstre bane. Og måske kan man høre musikken, det er æreskompagnier. Ja, det er sådan, at på Nørre Voldgade, der er opstillet 5 æreskompagnier fra hæren og nogle æresdelinger fra hjemmeværnet. Det første, vi kan høre her, det er Prinsens Livregiments musikkorps. Så der vil ikke blive spillet honørmars, når de ankommer, men som vi ser i billedet nu, så er vagten altså trådt til gevær. Og 20.000 mennesker er stemlet sammen på Amalienborg Slotsplads. Der har været langt over 100.000 danskere i gaderne til brylluppet. I dag har vi netop fået en melding om fra politiet. Og det, der sker nu, er, at æreseskorten rider op foran Christian den 7.'s palæ. Derefter stiger brudeparret ud af kareten, vinker til folket og går ind i palæet. Og så venter vi på balkonscenen. Hvad gør hestene? Ja, de opmarcherer. Altså, de bliver ikke i samme kolonne, som de er nu. De opmarcherer med front ind mod Christian den 7.'s palæ. Og nu er solen sørger brudt igen, kan vi se. Det er Frederiksgade og Frederikskirken, eller Marmorkirken, som vi kender den i baggrunden. Den blev fuldført efter at have ligget i ruin i 125 år af datidens sponsor, eller med CF Tietgen. Og her ankommer kareten. Her ankommer kronprinsparret foran Christian den 7.'s palæ. De har fået en fantastisk modtagelse af folket, og her står brudepigerne klar til at hjælpe kronprinsesse Mary. Og det er den kongelige livgarde, vi hører spille. Nej, ikke trompetterne, der spiller, men vi vil høre dem senere. Det var nu stadigvæk husarerne, vi hørte. Og vi så også, at eskorten var opmarcheret, og vi så for første gang, der havde vi så eskadronchefen med Joholm i spidsen for sin eskadron. Fordi normalt, så rider han jo cirka i midten af eskorten. Og for lige at undgå enhver form for misforståelse, så er det altså ikke her, at kronprinseparet skal bo i Christian 7.'s palæ. De skal tværtimod bo i det, ligger lige overfor. Det var Frederik 9., altså det såkaldte Frederik den 8.'s palæ, men det er et repræsentationslokale, der er her. Det er for det er valgt i dagens anledning. Og her kører kareten tilbage til de kongelige stalle.
Og allerede nu er de første af gæsterne begyndt at ankomme til Fredensborg Slot. Mens kronprinsparet har været på karretur, er gæsterne transporteret fra København direkte til Fredensborg. Og i Fredensborg, der vil der være et særskilt program for gæsterne. Deroppe, der vil være servering af kolde drikke. Lige nu skal vi hilse på kronprinsparet. Mary Donaldson, yndig i dronning Ingrids kniplinger. Og vi ser eskorten ride bort. Den rider tilbage til Christiansborg ridebane. Musikken skulle lige være færdig først, så er jeg ret sikker på, at de døre åbnes igen en enkelt gang. Jeg tror, de stod og ventede på det næste nummer. Festen skulle jo være holdt herinde i virkeligheden. Der er alt for lidt plads. Og det er der også på Hubelsalen på Fredensborg. Og her kommer Danmarks kronprinspar, kronprinsesse Mary, kronprins Frederik, og vinker til folket. Og hvilket menneskehav. Og hør færgerne. Men udover færgerne, så hører vi jo kanonsaluten fra batteriet på Sixtus, batteriet Sixtus ude på Holmen, der afgiver 21 skud som jubelsalut for at annoncere. Og der fik vi kysset. Batteriet Sixtus, som jo ikke ligger særlig langt fra Amalienborg, faktisk lige over på den anden side af havnen og lige lidt længere op mod nord. Og nu ser det ud som om dronningen og prinsen også er kommet ud på balkongen. Det er de da. Og nu venter vi på kronprinsessens far og hans kone, Susan Donaldson. Der fik vi dem med ud på balkongen. Danmark, Frankrig, Skotland, Australien. Så mange nationer samlet på én balkon. Og her er det så Livgarden Musikkorps, der sætter i med kongesangen fra Christian, stod ved højen mast. Ja, nu nævnte du selv det med de mange nationaliteter på balkongen, Line. Det er jo sådan tankevækkende, de her indvandringsdebattider, at er der en, der næsten med sikkerhed ikke er dansk født, så er det Danmarks dronning. Der har kun været 2 eller 3. Det kommer lige an på, hvordan man gør det op siden år 1000, altså de 1000 år Danmark har været kongerige, der rent faktisk har været danskere. Det der er det samlende midtpunkt. Og i baggrunden hører vi nu kronprinsens honørmarch, der er blevet kommanderet til kronprinsen Fussi. Og
Og selv et lille diskret kindkys tæller en dag som i dag. En dag, som på alle måder har været smuk, bevægende. For brudeparret ikke mindst, det så vi i kirken. Vi så en meget, meget bevæget, faktisk med tårerne trillende ned af kinderne, kronprins i sekunderne før hans kommende liv trådte ind i Vor Frue Kirke. Og svigerfar og svigerdatter, far og søn. Og prins Henrik husker nok også selv, hvordan det var, da han for første gang stod med sin tronfølge Margrethe. Og dronning Margrethe overfor sin... Jeg synes, man fornemmer, der er lidt lettelse på den balkonscene her. Lidt lettelse over, det hele er gået godt. Lidt lettelse over, måske også det overstået. På den enorme mængde på Amalienborg Slotsplads. Og nyd også samtidig den smukke brudekjole, skabt af designer Uffe Frank, som vi får besøg af senere i aften i vores studie i Fredensborg. En enkelt brudekjole skabt i hvid duchesse med et 6 meter langt slæb var der. Musikken, som vi kan høre lidt i baggrunden, det er Waltzing Matilda, som bliver spillet efter kronprinsessens eget ønske. Og kronprinsesse Mary har været igennem en lang træningsproces, kan vi godt sige, inden dagen i dag. Hun har lært dansk. Hun har lært alt om det danske samfund. Hun har skulle lære at tilvænne sig rollen og alt den virak omkring hendes person. Og det tager nok noget tid endnu. Det tager nok nogle år endnu, ja. Men med ægteskabet med kronprinsen bliver kronprinsessen jo samtidig også dansk statsborger.